velkommen til Amy Shisha Shop. Så er vi tilbage igen med endnu en video. Denne gang så er det Unio-serien, som vi har fremme. 4 forskellige vandpiber, som I også har lagt mærke til de sidste par dage inde på Amy Shisha Shop Copenhagen og Nørrebro-siden og vores Instagram, så har vi postet en del omkring vandpiber. I dag har jeg fået besøg af drengene fra Amy Shop af. Så har vi hver vores vandpip, som vi vil præsentere for jer. I dag så ryger jeg på Unio 00601. Rigtig flot og fed vandpip. Flot design, enkelt design på vandpipen. Brun glas, magnetisk slangeinput, blowout-system på den anden side, mahognitræ, hvor der er rustfri stål indvendigt selvfølgelig. Hvis vi kommer lidt højere op, så har vi rustfri stål, askebær og et pejsrod. I dag har jeg valgt til anledning at ryge Water Twist. Det er en vandmelon og ice mentol smag. Rigtig godt. Amir, kan du præsentere din vandpip til os? Jeg vil gerne præsentere Unio 004. Pipen er meget flot, elegant, simpelt design, traditionelt design. Vasen her, som I kan se, er tonet. Den har en magnetisk purge-system og magnetisk slangesystem, også kammer her. Så den hopper ind i her, meget nemt, og den sidder godt fast. Og her har vi et meget simpelt design her. Rustfri stål og et selvfølgelig pejsystem, jeg ryger på i dag. Jeg har valgt at ryge på Love Story, som indeholder jordbær, honningmelon, passionsfrugt og vandmelon. Smagen er rigtig tropisk, den er virkelig god. Den er sød og masser af smag. Vil du præsentere den? Jeg vil gerne have lov at præsentere Unio 009. 009, den er lavet af aluminium, og vasen, ja, den er fuldstændig tonet nærmest, men det skal ikke snydes. Man kan sagtens se, hvor meget vand der skal i. Magnetisk slangesystem, samtidig med det meget slick i sit design, og så har den et meget integreret blowout system, som jeg gerne vil demonstrere. Det er en virkelig fed detalje. Og til dagens anledning, så vil jeg gerne have lov at præsentere jer Oculum. Oculum indeholder citron, hyldeblomst og mentol. Virkelig frisk, virkelig kold. Og så vil jeg gerne have lov til at give ordet videre. Ja. Jeg skal præsentere en Unio 00701, og det betyder, at jeg skal faktisk bare fortælle lidt om pipen. I har allerede set 2 magen til før. De har mange af de samme ligheder, det vil sige, at det er rustfri stål fra top til tå. Nem at rengøre, rigtig god til en masse forskellige smag. Og den har også en magnetisk slange input og output. Men det er faktisk de 4 vandpiber har til fælles, det er, at deres stel det er med gummi, så det er bare lige til at sætte i, nemt at have med at gøre. Men det måden skiller sig ud på faktisk, det er på blowoutet, som jeg gerne lige vil vise. Det ligger i bunden. Udover det, rigtig god vandpip. Så vil jeg også gerne lige fortælle jer, hvad jeg ryger på. Og jeg ryger på en Robinson Cruise, som er en ananas, honningmelon og mango smag. Rigtig fed, rigtig god, rigtig sød, rigtig god til sommer. Om den her vandpipe er noget for mig, det er den 100%. Hvorfor er den det? Det er højst sandsynligt på grund af suget, der er på vandpipen. Det er tung sug, og det passer helt perfekt til mig. Det betyder, at jeg får den helt perfekte vandpipe hver gang med den her vandpipe. Det er på grund af suget. Fantastisk sug, jeg har på den. Så lige, hvordan er suget på din egentlig? Kan du fortælle os lidt mere om den? Ja, det kan jeg sagtens. Altså, Unio 00701 her, ikke? Den har jo en rigtig fed sug i forhold til mange andre vandpiber. Det er, den har ikke for hård sug, men den er heller ikke for blød sug. Altså en som mig, der godt lide sådan lidt mellemting, ikke? Der er den perfekt til. Men hvad synes du om din, Amir? Hvordan er sug på den? Mit sug her, jeg vil sige det er klassisk. Bohemia-vasen har også en del med det at gøre, men ja,
designet er helt klassisk på piben. Suget er en ting, hvor jeg vil sige, at den er en mellemting, er let og hård, så er den derimellem, fordi det er en klassisk pip, og det er derefter, de har lavet pipen. Og masser af røg. Hvad synes du om din pip, bror? Altså min, den har det vildeste og letteste sug, som den overhovedet kan forestille dig lige pt. Ja. Og det gør det rigtig godt for mig, fordi jeg elsker, når den bare er lige til højre benet, for at sige det som det er. Og jeg kunne ikke ønske noget bedre, og når den har de her sådan fede små detaljer, ikke også? Hvad mere kunne man ønske sådan? Hvad med suget, hvordan er det? Suget, det er virkelig let. Altså, du må gerne få den, hvis du har lyst til. Ja, lad os prøve. 100%. Men nu når man så lige står og suger lidt med det, ikke? Hvad med pejsu? Hvordan synes du, det fungerer? Pejsuget, ikke? Det er fantastisk. Jeg synes, det fungerer bedre end de normale hoveder, som man har. Årsagen til det er, jeg har faktisk et hoved her, jeg lige vil demonstrere. Det er vores normale pejsu. Det fantastiske ved det her er, der kommer en sig med. Det betyder, at det du lægger tobakken ned, sådan det, at tobakken den vil aldrig falde ned i vasen, som det er gjort førhen i gamle dage. Så tobaksbladene det forbliver i, fordi sigens huller er så små, så de vil aldrig gå igennem. Så det synes jeg virkelig er et plus, at man kan få sådan et her hoved nu til dags. Til den her vandpip, det følger med vandpiberne endda. Okay. Det er ikke engang noget, du køber til, det er noget, der kommer med vandpiberne. Så du har faktisk et fantastisk hoved, et formidabelt hoved. Så det giver jeg kun pluspoint for. Altså, det er hvad jeg synes. Vent lige, giv mig lige 2 sekunder. Jeg synes, at vi skal have en rygepause. Tag lige suge alle sammen. Jeg skal skifte kul på min, kan jeg mærke. Men nu når vi snakker om kul og hoved og alt det her, ikke, så vil jeg lige sige, at man er jo ikke begrænset til en pejsud. Hvis man har et forkaldet for lotushuder, så kan man godt sagtens bare lige skifte det her og smække lotushud på. Så der er lidt til alt smag. Så det, hvis du skal fortælle én ting, der er specielt ved din vandpip, hvad vil det være? Altså, det er jo meget... Altså vandpipen minder jo meget hinanden, men det der skiller min ud, synes jeg primært, ikke? Det er blå auto på det sidder her i bunden. Og nu vil jeg lige demonstrere det, hvis jeg suger og smager på den. Det er en rigtig fed detalje. Ja, det er det. Især til du ved, folk der lige gerne vil lige vise det på Snapchat, Instagram, læg noget fedt op, læg noget frugtsalat. Ikke også salat, det er sgu også sådan. Det er sådan nogle fede billeder, men det ser godt ud, og man kan få det til at se endnu federe ud, hvis man virkelig fokuserer på, at det er det, man skal få til at se fed ud. En anden, jeg synes, der har et rigtig fedt blow-out-system. Jeg ved ikke, om det er, jeg er den eneste, der synes, at Osama, din vandpip, den er for vild. Prøv lige at se det der blow-out-system, ikke? Den kommer ud hele vejen rundt om røgsøjlen og hele vejen ned. Det er fandme fedt. Plus det også kommer ud hernede fra. Det, jeg synes for mig, det er prikken over det. Samtidig med det, altså man begrænser jo ikke sig selv, bare fordi den her den er lyserød og den er tonet. Jamen, er man mere til den sorte farve, jamen den får så også i de her forskellige andre farver, som gør, at du ved, der er til alle en verden. Det er virkelig, virkelig fedt. Det synes jeg 100%. Ikke nok med det, hvis vi bare kigger på vores 4 forskellige vandpiber, som vi har stående foran os. Der er ikke en vase, der minder om hinanden. Sandeep, han har en blå vandpip-vase med diamantdesign ned ad vasen. Du har en, som jeg vil sige det, en alien-formet en. Ja. Og Amir, han har klassisk old style, ikke? Bohemia-vasen, som jeg kalder den. Og jeg har den helt traditionelle brune vase, som vil passe helt perfekt ind i min stue, altså, ikke? Så jeg synes det, vandpip-verden, den har udformet sig rigtig meget, og vi er kommet meget mere ud i fremtiden. Altså bare farveforskel, ikke? Den her, den er brun, den her, den er sort, din er lyserød, og sådan det er blå. Altså en lyserød vandpip, det er noget for alle nu til dags, fordi der er rigtig mange piger, der kommer, og de vil jo gerne have noget pide, som de kalder det, ikke? Og det er jo ikke kun for piger, det er også for drenge. Men især for piger, der vælger de lyserøde vandpiber nu til dag, fordi at de synes, den er mere pide om sig, ikke? Så det er en rigtig fed detalje, synes jeg. Så det vi kan blive enige om, at det er 4 forskellige vandpiber, vi har stående her. Men man bliver ikke skuffet, hvis man kommer med enten eller. Jeg tror ikke, du bliver skuffet, hvis du kommer hjem med sådan en her vandpip hjem, ikke? Og især hvis kæresten ser det, ikke? Jeg tror kun, hun siger, må jeg ikke lige få et suge med? Eller han siger, må jeg ikke lige ryge med, altså, ikke? Samtidig med det noget andet, der også er rigtig fedt, ikke også? Det er jo simpelthen, den er totalt tæt pakket på grund af måden, selve stillet kommer ned i vasen. Det gør den. Fordi den har det her silikonrev hele vejen rundt. Ja, fordi man har været meget vant til her i de nye vandpiber, det er et gevindstykke. Så er det faktisk rigtig dejligt at se, at man kommer ud lidt klassisk igen, ikke? At der kommer den her gummipakning ned i, som man sætter fast i glasset. Og det er en rigtig tæt pakning, eller hvis man ryger ud. Amir, kan lige puste ud en gang. Prøv lige at puste ud en gang. Det er jo ikke på grund af, at der kommer noget røg ud af noget, det er jo helt tæt. Det kommer helt ud af blowouten, altså det blowouten, der har det hele. Så jeg synes, det er virkelig hittet lige nu, ikke? Det er virkelig et step up. Ja, det synes jeg fra før i tiden, ikke? Så jeg synes, det er blevet fantastiske vandpiber nu til dags. Så det,
Hvad synes du om rustfri stål? Kan jeg lige høre din mening? Altså rustfri stål, det er optimalt for en som mig, ikke? Der godt kan lide at skifte den smag, altså alt efter hvad man føler for. Ja. I dag, som sagt, så ryger jeg Robinson Crusoe. Hvis jeg i morgen holder til at ryge Water Twist, så er det ikke noget problem, altså. Så er det bare med at gøre den ren, smække nyt hoved på sig, og i værste tilfælde, ikke? Hvis jeg har røget sammen med lang tid, så hiver man bare her, ny slange på, og sådan kørende, altså så er det ligesom en ny vand. Nå, er det så let at skifte slange på sådan det er det, det er jo magnetisk jo, det er bare at blive ud, ind igen, mere kræver det ikke. Interessant, det er jo noget, der er kommet her på markedet også, altså magnetisme, altså i det du sætter slangen i, kommer i med det samme. Så jeg synes, det er en fed detalje i hvert fald, ikke? Plus, hvis man kigger på sådan en vip, så er det er rustfri stål hele vejen igennem, og hvis man kommer lidt over i mine, ikke, så kommer man lidt ud i det der old style. Der er rustfri stål indenunder, så er der bare honingtræ udenpå. Jeg synes, det er en rigtig fed detalje af den her vandpiber, ikke? At den lige gemmer rustfri stål, men alligevel på toppen og bunden, der kan du godt se rustfri stål, hvis du kigger igennem, ikke? Men jeg tænker, skal vi ikke spørge manden, der ikke har rustfri stålpibe her? Hvorfor har han valgt det? Hvorfor har du valgt den, Sommer? Jeg vil også gerne høre. Jeg er personen, der godt kan lide at holde mig til en ting ad gangen, og jeg ved, jeg kommer til at holde mig inden for den sure afdeling. Jeg ved, jeg kommer til at elske lime i en rigtig lang tid. Og det spiller bare, når man har med aluminium at gøre, fordi jo mere man ryger på den, jo mere sætter det sig, og jo bedre bliver den med tiden. Ja, 100%. Ligesom et ægteskab, for at være lidt ærlig. Ligesom et ægteskab, det bliver kun bedre og bedre, ikke? All of the lights down, drop.